Jeg hedder Michael, og jeg er en af Nordens førende specialister inden for Shockwave og EMDT til inkontinens, og jeg er internationalt anerkendt for min dybdegående viden på området. Jeg hjælper klienter i alle aldre med Shockwave og EMDT med igen at kunne få den livskvalitet, som de mangler, som følge af at have problemer med kontrol over kontinensen og vandladningen. Det er uanset om det er ved stress, urge eller neurogen inkontinens, der har vi stor succes med behandlingen. Ved den første konsultation har vi en dybdegående samtale omkring din livsstil og generelle sundhedstilstand og de elementer, der kan være årsagen til inkontinens. Jeg laver også en række avancerede ultralydsscanninger af blære, bækkenbund og prostata for mænd. Scanningerne danner grundlaget for, at du får klarhed over muligheden for den mest optimale behandling og de eventuelle tiltag i forhold til træning af din bækkenbund, så vi ikke spilder din tid eller dine penge. Med effektiv shockwave og MCT-behandling, som er helt uden bivirkning, kan vi øge din kontrol over muskulaturen omkring bækken og blære, samt vi kan stimulere nervesystemet til en mere optimal og normal funktion. Dette er med til at forstærke effekten af de øvelser, der naturligt skal laves sideløbende med behandlingen. Behandlingsløsningen, som jeg tilbyder, ses ikke andre steder i Danmark. Alt samtale i klinikken er i fuld fortrolighed og bliver mellem dig og mig, så du kan være helt tryg, når du kommer i klinikken første gang. Har ikke noget tabu, der er ikke noget, der er forkert. Så hvis du er nysgerrig på og vil vide mere, så kan du kontakte mig på mail eller telefon, eller du kan booke direkte ind til første behandling herunder. Jeg ser frem til at hjælpe dig.